Velkommen til Øretøkadalen. Mit navn er Igor Stokkanal. Her har vi nordjysk jernmændersdag. Desiro nummer 1, navngivet Tordenskjold. Nordjysk jernmændersdag. Desiro nummer 1, navngivet Tordenskjold. Mit navn er Igor Stokkanal. Husk at smide den video et dobbelt like. Mit navn er Igor Stokkanal. Husk at smide den video et dobbelt like. Ellers så ses vi bare i næste video. Herfra Aalborg Banegård, året 2020.